tidligere på RC. Film for helvede, er de tændt? Jeg filmer for fanden. Er de tændt? Ja, kan du se det røde lys? Okay. Hej alle sammen og velkommen tilbage til RC-kanalen, hvor jeg, Ludvig Christian, bringer jer en ny episode af kendte YouTubers showet, hvor jeg laver sjov med danske YouTubers videoer, som ikke skal tages seriøst. Wow, jeg tog det i one take, mand! I dag, der kigger vi nærmere på Albert Dyrlunds nye musikvideo Smuk Uden Filter. Jeg har været ensom i lang tid nu. Tja, udløbsdatoen på Ulla må åbenbart være gået ud. Wow, Christian. Forresten, hvis man googler ordet flamingo, som du bruger i videoen Albert, så kommer ordet illusion op, som en teori er, at Albert han ligger derhjemme og ryger den fede, som får ham til at tro, at der rent faktisk er en pige, der kan lide ham, at han har mange venner og rent faktisk også kan synge. Jeg har forresten været inde og se den nye gyserfilm 1. Gyserfilm. Altså, jeg sidder og skraldgrinte det meste af vejen. Men jeg er jo heller ikke helt normal. Slet ikke normal. Men hvis man har set den film, så ved man, at man skal holde sig langt væk fra balloner. Så fuck dig, Albert, og dine balloner. Nå, lad os se videre i musikvideoen. Fandt dig under navnet Camilla Kanon. Jeg søgte efter Camilla Kanon, og jeg fandt hele 119 likes. Mange likes, var Albert? Jeg er den eneste, der tænkte, at alle i videoen bare havde trådt ind på en privat grund, hvor en syg stodder bare kunne komme ud med hans shotgun. Pis af min grund, børn. Nå, videre. Du kunne tage et billede til Instagram. Altså, Albert, hvis du hellere vil lave Instagram med hende, så er det fint nok, fordi så slipper vi dig for at høre dig synge på YouTube. Lad os høre, hvad Albert jeg har på hjertet. Baby, du smuk, uden filter. Jeg tvivler stærkt på, at sangen havde haft den titel, hvis Ulla stadig var den, han gik efter. Men Albert, jeg håber virkelig, det gik godt med damen og det hele. Og at hun ikke friendzonede dig foran alle dine venner og alt det setup, I lige har sat op. Hvad ønsker Albert ellers at lave med pigen? Så mange hashtags. Men Albert, når jeg tjekker din Instagram ud, så ser jeg ingen hashtags. Altså, what the fuck, mate? Lad os høre, om Albert vil tage pigen et sted hen. Jeg kunne invitere dig til Disneyland. Åh, Disneyland. Min søster får engang vild ind i labyrinten i Alice Eventyrland, og jeg løb så ind for at prøve at finde hende. Og hvad tror I så, der sker? Jeg får selv vild. Og Albert, ham drengen, der sidder bagved og gerne vil tage billeder af, og han minder mig virkelig om en irriterende kæreste, der bare vil have det mest perfekte billede, man overhovedet kan have. Vi skal lige have den helt perfekte vinkel, skat. Hold din kæft, kælling. Jeg viste forresten mine kollegaer sangen, og det eneste, de havde at sige, det var, at det kunne de godt have synkroniseret bedre, det der. De damer, ved I, hvor meget tid, sved og tårer, de har brugt på det her? Ej, okay, det er faktisk ikke ret synkroniseret, så det... Og den kvinde, der står der til højre der, fortæl mig ikke, at hun ikke står der og tænker, dræb mig. Hvor er min løn? Jeg elsker også, at hele videoen ender med en storm, Albert. Det er en god måde at sige, at hele videoen endte i en tragedie. Jeg håber virkelig, at videoen tjener nok ind til at betale alle de mennesker, der har været med til at hjælpe med at lave videoen. En tanke slog mig lige, at det måske har taget dig helt til om aftenen for at vinde hende pigen over. Men hvis det var tilfældet, så skulle du bare spørge Hans Peter om hjælp. Han er jo god til at hælde piger ind. Ej, det er jo gas for helvede, drenge og piger, slap af. Jeg er i problemer nu. Det var alt for denne gang, drenge og piger. Jeg håber virkelig, at videoen gav jer godt grin. Husk endelig at tage beskrivelsen ned, hvor I blandt andet kan finde min Instagram, Facebook og Twitch. Tusind tak, fordi I så med, og så ses vi i min næste video. I beskrivelsen kan I også finde et link til min gode ven Jakob, som filmede, da vi var på ferie i England. Hop ind og tjek videoen ud og giv den endelig et like og del den og abonnere på ham, hvis det er noget, I godt kan lide. Nu vil jeg nyde resten af min fridag for arbejde, eftersom jeg har brugt den på at skrive og filme og redigere det pis her. Så hvis du har set så langt her,